Altså, vi er lige rundt om hjørnet. Ja, jeg ved det godt. Jeg skal nok bare tage mig sammen og købe billetten. Altså. Det er blomsterbal. Det er et must. Det er blomsterbal, hvad er det? 80 kroner? Hvad? Gave? Der ligger et fucking kamera. Hvorfor er det gave? Hvorfor er det gave? I don't know. Vi kan gå under og finde folk. Det er jo sygt noget. Det er jo herre noget. Præcis. Det er jo fucking grineren. Lidt sjovt. Altså, men ikke meget. Jeg tror ikke så meget. Gør du? Altså, bare sådan her. Okay. Er der lyd igen nu? Ikke noget krasværk. Det er fandme dårligt stil. Det er umuligt det her. Kan man høre mit hjerte? Det ved jeg ikke, men man kan føle det. Må vi snakke med dig? Lige kort? Og hvad? Bare livet. Ja. Hvor er du på vej hen? Kantinen. Skal du have noget mad derinde? Er det ikke penge til? Så du skal bare ind og nakke noget? Ja. Seriøst? Skal du til blomsterbal lige her om lidt? Ja. Så har vi en deal til dig, fordi det her med gratis ting og sager, ikke? Ja. Det kan man også få uden at stjæle. Det er rigtigt nok. Hvis du får 3 forsøg til at lave bottle flip, og hvis du kan det, så kan du få nogle gratis skolager. Den er jo helt tom. Okay. Jo. Du bliver bare ved. Nå, fuck det, men bare giv det her op i baren, så får du i hvert fald 2 gratis skolager. Har I alle sammen hørt om det nye blomsterbal, der kommer lige om lidt? Ja, det har vi alle sammen hørt om. Har I billet? Billet? Altså, det er ikke gratis. Har I godt hørt om, der er blomsterbal lige her rundt om hjørnet? Det betyder jo også, at hvis I tager til blomsterbal, så kan man jo få gratis colaer op i baren, hvis I giver det her. Ja. Er det ikke perfekt? Jo, tak. Selvfølgelig. I må hygge jer. Ja. Yes. Undskyld. Hvor er I på vej hen nu? For sure. What class are you in? Everyone. Everyone? Yeah. What about you? Jeg går også i 4B. Okay, nice. Are you coming to the blomsterbal? The one? Flower Boys, yeah. I didn't know that was a thing, so. You like partying? Yeah. Yes. This is something just for you. But when is it? Next Friday. Next Friday. And we actually got the job to give out free sodas. You like soda? Sure, fine enough. If you can say rød grød med fløde, you will get a ticket. We'll go more full. Yes, sir. And if you can say rød grød med fløde, you will get a ticket. Rød grød med fløde. Wow, Damn, that was good. That was good. Oh. What? Are you Danish? Are you Danish? Kan jeg godt min navn godt? Ja. Tager I til det? Det skal vi. Eller... Ikke rigtigt, I skal. Ja. Så ved I, hvad det går ud på? Nej, ikke rigtigt. Er det ikke bare sådan noget? Ikke spørg os. Kan I prøve at forklare, hvad det går ud på? Der er ikke nogen, der ved, hvad det går ud på. Formand, kom her. Kom her, formand. Fortæl lidt om min War. Nej. Har du hørt om blomsterballen? Jeg står for det. Du står som Det gør jeg. Vi har et spørgsmål. Vi har haft et spørgsmål hele dagen. Ja. Hvad er Minerva Worm? Ja. Monkey. Nej. Muligvis, det ved jeg ikke. Det er fordi, vi har fået lov til at dele nogle gratis sodavand ud. Så vi skal lige finde ud af en aftale om, hvad du kan gøre for at fortjene de gratis sodavand. Okay. Hvilken klasse går I? Jeg er i Preview 2, de er i Preview 1. Seriøst? Prøv at sige rød grød med fløde. Rød grød med fløde. Nej! Det er jo spot on. Tak. Let's get it. Er I andre også i Preview? Kan I også godt sige rød med fløde? Jeg er fra Norge, så jeg kan ikke. Du kan ikke. Nej. Vil du give det et forsøg? Vil du give et forsøg? Rød grød med fløde. Det var spot on. Hvem er dig? Rød grød med fløde. Det er sindssygt. Bare af den grund kunne I gøre, så får du deres billetter. Jamen, han var totalt lidt for. Okay, jeg er her. Men hvis... Ja, I går? Der er incitament for at dukke op nu i hvert fald. Vil du gerne nogle gratis sodavand? Gratis sodavand? Ja. Ja, mig og Renis, vi har fået Erna delt nogle gratis sodavand ud. Okay, det vil jeg gerne. Seriøst? Vi kan også sige... Hvis du kan bottleflip den her. Se ham. Okay. Fordi du gør det på 2 forsøg, så får du 2 billetter. Så jeg bare putte den i lommen på dig. Okay. Tak. Det er selvfølgelig.
Ha' en god dag. Skal du også den her vej? Okay. Sindssygt. Sådan kan det jo gå. Hjem. Lad os fange. Ja, lad os fange alle. Nej, vi kan ikke fange hende der. Skal vi? Nej. Hallo. Undskyld. Må vi lige få et minut? Har du travlt? Hvor var du på vej væk? fordi at det er fredag. Så vi tager lige en... Jamen, så må I bare få dem gratis. Tak. Hygge jer. Jeg synes, de her to skal have lidt flere. Okay. Tak. Yes. Tak, selvfølgelig. I må hygge jer. Så er der nogen, der skal derhen. Jeg tror, jeg skal stå. Ja, så tag dig en gratis cola. And if you want one, then you can both have one. Få lige frisk dig. Så er der en gratis cola-billet, hvis du dukker op. Selvfølgelig. Er det godt at have en Minerva i sin klasse? Ja. Får I sat nogle ord? Gør I det? Okay, men får I gratis cola? Nej. Nej, hej, hvad klasse er det, I går i? 2. 2. Det er sgu da. Du ser lidt nervøs ud her. Jeg gør mig lidt bange. Så I kan få noget gratis cola her. Men. Jeg er også afhængig. Men. I skal tage nogle armbøjninger for det. Så vi kan sige, for hver anden armbøjning... Nej, hvor stærk er I? Hver tredje armbøjning? Hver tredje armbøjning, en sodavand. En sodavand. Er det alle sammen? Alle sammen? Ja. Fire. Kan vi komme? 1, 2, 3, 11. Så Eller, I må ikke tage for mange, vi har altså ikke så mange okay, jeg tror... 21, 22, 32. mange tror I? 2 der? 25, 30. Shit. Ej, I må lige dele dem færre. Nu spørger jeg lidt dumt. Sådan der. Gratis. Ciao. Hi, we don't speak Danish. Do you now have like a quote of the month? Oh, here. Are you coming to the flower ball? I suppose I am. Why? What about the Minerva Warm? What now? Minerva Warm? No. They didn't invite you guys. Nej, det Nah, that couldn't be. Hvem er det? Elias, hvem? Hvem er det? og damerne. Wow. Det er derfor, han lige skulle rep bilen lidt. Jeg tror, Du skal lade mig gå så meget rundt, fordi hvor fuck skal jeg gå hen? Jeg står